Hej og velkommen til Godt Chat. I dag der har jeg fået studiet her, det er Per André. Velkommen Per. Tak. Og Per han er systemkonsulent. Og så spurgte jeg, hvad er det for noget? Men det er noget med noget IT og noget software. Sådan noget. Så, men grunden til, at jeg har inviteret dig ind i studiet her i dag, det er for at tale lidt omkring din vandring hen imod troen. Ja. Fordi at du har sådan en helt særlig historie. Og du er ikke vokset op i et kristen hjem eller i troendes hjem. Så hvordan startede din tilværelse? Ja, men det er rigtigt. Jeg er ikke vokset op i et troende hjem. I virkeligheden er jeg vokset op i et, jeg tror, meget almindeligt dansk hjem, middelklasse hjem, med 3 søskende og far og mor, og en almindelig hverdag, uden tro. Jeg er døbt, men ikke konfirmeret. Dengang, at det kom på tale med, at jeg skulle konfirmeres i lejren, så sagde jeg, at det er ikke noget for mig, for jeg tror ikke. Hvad skulle jeg det for? Og det var sådan set det, der var i det. Og det har ikke... jeg har været i kirke til traditionsmæssigt med juletid og sådan noget, men det er ikke overhovedet noget, som er fyldt i så du vil sige, min opvækst. Så vil du betegne dig selv som værende ateist, eller hvordan? Altså, jeg ikke troende, vil jeg sige. Ja. Altså, dengang, det var slet ikke noget, som på nogen måde fyldte. Altså, jeg var ikke sådan, aktiv modstander for at nedkæmpe dem, der troede og sådan ting. Men det var bare ikke, det var ikke en del af... Nej. Så, det var ikke relevant for dig? Nej, det fyldte ikke ret. Det fyldte ikke noget. Okay. Jeg kan huske, at jeg har hørt dig sige det her, at det var sådan, at din holdning var, at det der er rigtigt, det er det, jeg kan se. Jamen, det er rigtigt. Jeg er matematisk i min tankegang, og det, jeg kan se, det kan jeg se, og det, jeg ikke kan se, jamen, det er jo... Det eksisterer ikke, hvis man kan sige det sådan, ikke? Så jeg kan forholde mig meget til fysiske ting, men sådan noget med ånder og en anden verden og sådan nogle ting, det har været totalt... Ja. Så du har været på en vandring fra ikke at tro, og så til, og i dag er du en troende. Men hvad var det, der skete der? Du på et tidspunkt, du er midt i livet, du er et par 40, ja. Og så sker der noget, som ændrer din kurs. Det er rigtigt. Ja, altså, jeg blev skilt på et tidspunkt, men så har jeg været alene i få år, og så møder jeg så min nuværende hustru, Irene, på min arbejdsplads. Og hun er jo en troende, en kristen, en troende, en aktiv troende, som går i kirke, i frikirke, og det vi sidder på samme kontor, og det fortæller hun jo selvfølgelig om, og jeg lytter jo og synes jo, ja, altså, jeg hører jo på det. Og så på et tidspunkt, så kommer vi til at kæreste lidt. Vi begynder sådan at kæreste lidt. Og så skal jeg selvfølgelig med i kirke, for at se, hvad det er for noget. Og i starten var det jo... faktisk i et stykke tid var det egentlig mest Irene, der var interessant i den kirke der, for det var virkelig en apostolsk kirke, eller en frikirke. Og det var jo... Det var noget værre noget, der foregik der. Altså, det var virkelig mærkeligt. Altså, hvordan mærkeligt? Jamen, folk, de stod og med lukkede øjne og hævede arme og sang til rytmisk musik, og der var både bass og trommer og guitar så det var lidt og forstærker. Anderledes. Det er fuldstændig anderledes end en orgel og en præst i folkekirken. Som du kender til. Ja. Altså det første indtryk, det var, hvad er det, der foregår? Jeg forstår ikke rigtigt, hvad det er. Hvad ting... hvad er det for noget? Ikke også? Men jeg kunne da også godt se, at dem, der var i kirken til møderne, at de var sådan set enige om, at hvad skal vi sige, det man gjorde, altså man sang med, og at man bad sammen og alting, så det var alle flinke mennesker, rare mennesker. Men så på et tidspunkt, så begynder det der med tro at give en smule mere mening. Ja, det er rigtigt. I og med,
at jeg var med Irene i kirken, og så skulle jeg jo selv finde ud af, hvad er det for noget. Det ville jeg gerne. Altså, jeg var lidt nysgerrig efter, hvad er det for noget. Og Irene fortalte selvfølgelig en hel masse. Jeg fik så en bibel. Jeg tror, en af de første udgaver dengang, Ivo Larsen, han kom med sin nye bibel, og begyndte at læse i Bibelen, og prøvede at finde ud af, om de historier, de beretninger, der står i Bibelen, om de er sande. Og det tror jeg nok, man kan sige, at de er. Det, der er det springende punkt, det er så om hvad skal vi sige, Jesus, han faktisk er den, han hævder, at han er. Han siger, at jeg er Guds søn. Og det er jo, det kan man ikke, altså det skal man jo tro på, man kan sige det sådan, ikke? Så læste jeg en anden bog også af C.S. Lewis, ham der har skrevet Narnia-bøgerne, hvor han argumenterer for, at Jesus er Guds søn. Han startede som ikke troende af C.S. Lewis, og så argumenterer han med sig selv faktisk i den her bog. Den hedder Det er ikke kristendom, eller Det er kristendom hedder bogen. Og kommer frem til, at det kan kun være sandt. Altså, der kan kun være et svar på det spørgsmål, er Jesus Guds søn? Og det fangede mig faktisk, når en mand, som starter med at være ikke troende, ved at tænke over tingene og finde beviserne og argumentere med sig selv, kommer frem til, at så er der kun én sandhed, og det er, at Jesus er Guds søn. Ja, for han var også ateist i starten. Han startede fuldstændig det samme som mig, ikke også? Ja. Og så fandt han faktisk, så blev han overbevist om, ved at ligesom dykke ned i tingene, at Gud, det måtte være sandt, at Jesus må være Guds søn. Der var ingen anden forklaring, faktisk. Og det blev jeg fanget af, fordi, som jeg sagde, når han kan, så er det muligt også for mig at komme frem til samme konklusion, ikke? Hvad skal vi sige, så læste jeg Bibelen på en anden måde. Jeg har vendt bevisbyrden om, så jeg tog det udgangspunkt, at det må være sandt, det der står der i Bibelen. Og så må jeg på en eller anden måde blive overbevist om, at det ikke er sandt. Enten er der nogen, der kommer og fortæller mig det, eller også finder jeg selv frem til, at det ikke er sandt. Og det er jo ikke sket endnu. Og det var en helt anden måde at se Bibelen på, at det var faktisk en sand beretning, det her, i stedet for at der er så mange andre forklaringer. Så der begyndte du ligesom at tro? Ja, det kan man sige. Jeg nærmede mig, ikke også? Så siger okay, det kunne godt være sandt, og hvad så hvis, og sådan nogle ting der, ikke? Men så på et tidspunkt, så sker der noget lidt mere konkret. Ja. Mere end bare nogle tanker og nogle i den der proces, hvor jeg faktisk kæmpede med min egen tvivl, og det kan, altså, der er jo kun det, jeg ser, og det ser man ikke, og troen og sådan nogle ting. Så ligesom, jeg ville gerne tro, kan man sige, men jeg havde svært ved ligesom at gribe det. På et tidspunkt, så skulle vi så ind til Pinsekirken inde i Esbjerg, til et møde, hvor jeg så alle de andre, som også skulle til møde. Jeg synes, de havde sådan en særlig forventning, eller det er svært at forklare, men det virkede som om, at de glædede sig til at komme ind til det her møde her. Der var en engelsk prædikant, som skulle komme og holde mødet. Og under det møde her, så sagde han så ud til forsamlingen, jeg tror, vi var 200 mennesker, så sagde han, der er en herinde, som gerne vil give sit liv til Jesus. Det er sådan et udtryk, man bruger, når en, der virkelig erkender, nu vil jeg har fundet sandheden, nu vil jeg gerne tro. Og så sige det, ikke også? Og så sagde han, der er en herinde, der gerne vil. Og så tænkte jeg, blev sådan helt ramt faktisk, kan man sige. Og han sådan lå øjnene glide hen over forsamlingen, og jeg synes jo, han så mig mere end en gang, når han lå øjnene køre forbi. Og så jeg kan huske, at jeg fik hjertebanken, fordi er det mig, han mener? Heldigvis var der en anden, en afrikaner, der hed Louis, det kan jeg huske, at han hed, fordi det var puha, så rakte han hånden op, og sagde, det er nok mig. Og så blev jeg sådan helt puha lettet over, at det ligesom, slap.
eller på en eller anden måde, at så var det i hvert fald ikke nu. Det fortalte jeg så Irene på vej hjem fra kirken, at jeg tror faktisk, at det kan godt være, at Louis han også var parat til at overgive sig til sin tro, men jeg tror faktisk også, at jeg skulle have gjort det på samme måde, som han gjorde. Og den greb Irene selvfølgelig, og tog kontakt til vores præst, og sagde, nu skal du bare høre. Og så blev vi så inviteret over til præsten et par dage senere til kaffe, og hvor han så bad for mig, at jeg måtte blive overbevist om, at min tro den var rigtig, og så videre, ikke også? Og så mærker jeg sådan en fuldstændig varme indenfra, sådan en fysisk varme. Jeg ved, hvad kvinderne siger, når de har hedeture. Det må være noget minder om det. Hvor jeg begyndte at svede, og sådan, hvor er der varmt, ikke? Og den aften der kendte jeg, altså, der vidste jeg, der troede jeg faktisk for den aften. Du havde ligesom fået en fysisk manifestation af at Gud på en eller anden måde rørte ved dig. Ja, det er helt sikkert, fordi altså, ellers begynder man ikke, det gør jeg i hvert fald ikke, begynder at få det rigtig varmt og svede sådan spontant i løbet af et sekund. Ja. Så der var ligesom et vendepunkt der. Ja, det var der. Det. Ja. Og så kan man jo så sige, så nu har du prøvet at leve uden troen, og så har du prøvet at leve med troen. Ja. Hvad er forskellen? Jamen, en af de første ting, jeg oplevede, det var, jeg hørte, altså det her, det skete jo i starten af 40'erne. Det er cirka 20 år siden, at det skete for mig. Og kort tid efter, der hørte jeg en udsendelse i radioen om en erhvervsmand, som skulle fortælle om sine bedrifter, hvad han har opnået og sit liv og sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Så sagde han, ja, nu er jeg jo midt i mit liv. Han var lige i starten af 40'erne, faktisk ligesom mig. Han sagde, nu er jeg midt i mit liv, og jeg har nået sådan og sådan. Og der slog det mig, at hans liv, det er egentlig målt i cirka sådan 80 år. Og så tænkte jeg, det gælder jo ikke for mig mere. Altså, jeg skal sige, opnået evigt liv. Det kan godt være, at jeg har 80 år her på jorden, men jeg har opnået evigt liv. Så dit perspektiv havde ændret sig? Fuldstændig. Ja. Ikke også? Så det var egentlig, det mens vi bor her, og så er der et liv bagefter også, kan man sige. Ikke også? Nu er det ligesom, du troede på, at nu er der et liv efter døden. Ja. Det stopper ikke, når vi dør, men det fortsætter faktisk i evigheden. Ja, det er rigtigt. Det fremgår også af Bibelen, og det er en del af pakken, hvis man kan sige det sådan, ikke? Det var da en fed åbenbaring at få lige der, var. Ja, og det slog mig jo, fordi jeg kan jo huske det nu, og jeg tænkte, at jamen, det er faktisk lidt synd for ham, ham erhvervsmanden, at han sådan kun har 80 år, ikke? Ja. Der var også noget med noget penge, du havde fik et lidt andet forhold. Ja, det er rigtigt. Altså, det har været, og det er egentlig mærkeligt at forklare. Jeg synes bare, det er nemmere. Det er nemt for mig at give gaver, pengegaver også, og hjælpe andre folk. I modsætning til tidligere, hvor jeg har haft en holdning, jamen det er mine penge, og de må klare sig selv og alt sådan nogle ting. Så er du simpelthen blevet mere generøs? Ja, det kan man godt sige, uden egentlig at spekulere på det. Det er jo bare en del af de muligheder, vi har. Det var bare sådan en pludselig forandring, du mærkede, at jeg faktisk... Ja, så det gik op for mig lige pludselig, at det var nemt for mig at give, kan man sige. Når du sådan kigger tilbage på dit liv, er der sket noget, hvor du kan sige, at det her, det var virkelig ligesom et fyrtårn, eller et anker, som et trosanker, som... Fordi man kan selvfølgelig altid komme ud i noget tvivl, og er det nu også bare noget, jeg bilder mig ind, og så videre. Men har du sådan en oplevelse, hvor du bare ved, det er indiskutabelt, altså det er virkelig noget, jeg har oplevet med Gud? Ja, altså jeg har et fysisk bevis, altså som jeg altid trækker frem, også når jeg tvivler, for det gør jeg også en gang imellem, så siger jeg, kan det nu passe? Fordi det er sådan, min matematiske, eller min videnskabelige tanke,
den driller en gang imellem, ikke? Ja. Så siger jeg, men i Bibelen står der jo, at dem, der tror, at de får et nyt sprog. Og det har jeg oplevet, at jeg en dag, hvor min præster og hans hustru, de var på besøg hos os, da de så skulle hjem, altså klokken var måske 9:30, de skulle hjem, og så rejste de sig, og præsten tog koppen med ud, og så lige pludselig begyndte jeg så at tale i det her fremmede sprog. Lige ud af, bare lige pludselig. Og så sad jeg og snakkede et fremmed sprog, som jeg aner ikke, hvad jeg sagde. Men du vidste, at du havde hørt om det, eller du havde læst om det? Jeg hørte de andre, også simpelthen i kirken, når de talte det sprog der, så jeg vidste, hvordan den lød, og det var jo ikke noget, jeg kunne formulere før. Og jeg ville gerne kunne tale det sprog. Det var en af de ting, som jeg brændende ønskede mig faktisk. Men lige nøjagtigt den aften der, så var det lige pludselig, bum, så ud af blå. Ja. Og det sagde jeg så til præsten. Jeg tror faktisk, at jeg kan tale i tunger, som det så hedder. Og så satte han sig ned igen. Så stillede han koppen på bordet og satte sig ned, så bad vi så også over det. Så det var jo, og det kan jeg stadigvæk. Altså, så hver gang jeg sådan, og så noget ikke, så tænker jeg, nej, jamen det er rigtigt nok, fordi jeg kan. Du har fået den der gave. Ja, det er fordi Bibelen taler om det som en gave. Ja, lige præcis. Man får den her gave og kan tale i et fremmed sprog. Ja, og det er en gave for de troende, og dem der ikke er troende, de kan ikke. Så det er en bekræftelse på, ja, det er det. At du har simpelthen du har fundet troen. Ja, det kan man sige. Du har også oplevet helbredelse overnaturligt. Ja, det har jeg har både oplevet helbredelse, når jeg har bedt for andre mennesker, men også min egen helbredelse. Jeg er blevet helbredt for en diskusprolaps hen over natten faktisk. Okay. Jeg har været på et tidspunkt havde jeg været sygemeldt i 3 uger for mit arbejde på en diskusprolaps. Hvor så Irene, hun bad for mig en onsdag aften, lige inden jeg faldt i søvn, så jeg hørte ikke, hvad hun bad, men jo for min ryg. Og så om morgenen, om torsdagen, der vågnede jeg op fuldstændig smertefri, og kunne rejse mig op uden hæmning overhovedet. Fredagen skulle jeg så til MR-scanning, fordi at de skulle finde ud af, hvad gør vi lige her. Og så da jeg skulle op til lægen og få gennemgået den her sådan, MR-scanning, hvad det viste, så sagde han, ja, du har haft en diskusprolaps. Og så kunne man se på billederne, at den nervebane, som lå i ryggen, som havde gjort ondt, altså jeg kunne stadigvæk se, at den var buet, men det stykke af diskusprolaps, eller diskusen, som trykkede på nervebanen, det var væk. Så og det var det selvfølgelig derfor, det ikke gjorde ondt mere, fordi der var ikke noget, der trykkede den. Og det kunne han ikke forklare, hvorfor sådan en, den forsvandt sådan henover. Havde han set sådan noget? Havde han set nogle fortilfælde med sådan noget? Nej, han kunne ikke forklare det. Nej. Han sagde bare, at hvis det var, at det kom igen, så måtte jeg jo henvende mig igen. Altså så skulle jeg ringe igen. Og det er ikke kommet igen? Nej. Du har simpelthen været smertefri med i ryggen der siden? Ja. Wow. Ja. Du har også oplevet Guds omsorg på en særlig måde. Ja, det kan man sige. Altså, jeg har oplevet, at Gud han har svaret mig, kan man sige, ikke direkte, men indirekte. Jeg har på et tidspunkt haft problemer med det der udtryk, der nogle gange står i Bibelen omkring farens kærlighed og faderens kærlighed, og det jeg har ikke rigtig forstået, hvad det gik ud på, og sådan nogle ting. Og så har jeg ladet det ligge, og så søndagen efter, da præsten var færdig med sin prædiken i kirken, når vi skulle til at rejse, så sagde han, forresten, jeg skal lige forklare det der begreb som med farens kærlighed i Bibelen, fordi det kan godt være svært at forstå for nogen. Det sagde han, og han var sådan set færdig med sin prædiken. Og så forklarede han så om faderens kærlighed, hvad det betød. Og jeg tænkte, nej, mand, det er da. Hvor har han den idé fra? Jeg spurgte ham bagefter, om hvorfor han lige kom til at tænke på det, eller om der var et eller andet, der lige gjorde til det.
Det var der sådan set ikke. Han synes bare, at han skulle... Det synes han gerne, han ville forklare. Han fik lige en tanke. Ja, det har han jo gjort, ikke også? Ja. Og det er selvfølgelig, fordi jeg sidder og sloges med min bibel, og hvad er nu det for noget? Og så søndagen efter, så får jeg forklaringen af min præst. Og vi har ikke snakket sammen inden. Det er jo helt fantastisk, at man oplever, hvad man siger, man bare sidder og har nogle spørgsmål, og så bliver det egentlig besvaret uden at... uden videre, ikke? Ja, det er virkelig mærkeligt. Og det bekræfter jo egentlig også bare, at Gud er ikke en eller anden Gud, der er langt væk, som du ved, der vi ikke har adgang til, men han er faktisk meget nærværende. Han er faktisk meget sådan faragtig i det. Altså han er egentlig far. Han er en far, som også bekymrer sig om de der små ting, vi ikke forstår. Ja. Så det har været virkelig været en stærk oplevelse. Jamen det var det også. Jeg blev jo også overvældet faktisk. Ja. Altså. Ja. At han alligevel har og jo også en mærkelig oplevelse. Ja. Så hvor ved han det fra? Ja. Nå ja. Ja. Men altså, det gør bare, at man føler sig set. Jeg tænker, okay, han har set mig, og han har set, at jeg faktisk sad og tumlede lidt med det spørgsmål her. Ja. Og så tager han lige og svarer på den gennem præsten i kirken der. Ja. Ved du hvad, Pia, det har været super fedt at høre din historie. Jeg synes, du har rigtig mange gode historier, rigtig mange gode oplevelser, og jeg synes også, det er virkelig spændende at høre, hvordan du egentlig starter ud som ateist, ikke troende, og så er du en meget, stærk troende i dag, og ikke i tvivl om, at Gud findes, og Gud han er der. Så tusind tak, fordi at du kom herind til Godt Chat og har delt din historie. Og tak fordi, at I så med derude. Og vi håber, at I vil se med igen næste gang.